Jeg er simpelthen landet i paradis. Jeg er dybt forelsket. Jeg har været her før, da jeg blev forelsket. Nu er det, vi er over i kærlighed. Perfekt sted. Lenzerheide. 255 km højalpint piste skiløb. Og her er simpelthen også et perfekt off-piste terræn. Stort, ubenyttet skiløb op til knap 2900 meter. Meget snesikkert. Har ikke ret mange andre turister, der kører off-piste. Så du har det stort set for dig selv. Godt pisteskiløb og off-piste, det finder man jo rigtig mange steder. Men vi så godt kalde den. Du finder ikke så god langrand, som du gør her, medmindre du tager til Norge. Vi har fundet Alpernes bedste langrand, tror vi. Her er 65 km knivskarpe spor. Har både klassisk, har skøjt, der er skiskydning. Oj. God timing. Der er curling, jamen der er alt inden for vintersport. Du kan prøve det hele. Det står knivskarpt. The stand packed out. This the main stand in the Roland Arena, and so many fans lining the course on the penultimate day here at Lenzerheide. Ja, nu ved jeg jo så godt, du tænker, Lenzerheide, det er Schweiz. Det vil sige, det er alt for langt væk og alt for dyrt. Ja, til det er der bare at sige, Lenzerheide, det er jo faktisk tættere på end langt de fleste skisportsteder i Østrig. Det er tættere på end alle i Italien og alle i Frankrig. Så, og med hensyn til, at det er dyrt, ja, jeg kan ikke stå her og sige, at det ikke er dyrt at stå på ski. Det er det jo desværre blevet. Men min påstand er, at en skitur her til Lenzerheide, den er ikke nødvendigvis dyrere end en skitur til rigtig, rigtig mange andre steder. Med hensyn til indkvartering, så er der mange 3- og 4-stjernede hoteller, hvor både kvalitet og pris ligger et stykke over det, vi er vant til at give for vores skiferie. Men kigger man så lidt for, så finder man absolut også steder, hvor prisen er meget sammenlignelig med, hvad vi ellers plejer. Med hensyn til liftkort, ja, så er ugekort jo faktisk billigere her end mange af de andre steder, jeg lige sammenligner med. Og de kører med et hav af forskellige rabatordninger. De har familiekort, det vil sige, hvor et forældrepar kan dele som et liftkort, hvis de er små børn, har begynderkort. Børn under 6 år har gratis liftkort, og så har de et liftkort, jeg ikke har set ret mange andre steder i hvert fald, et såkaldt 4-7 liftkort. På en periode på 7 dage, der har du adgang til 4 dage med liften. Og så har du 3 dage, hvor du kan gå i vandland, i spa, eller tage på langrand, som er oplagt her, eller simpelthen bare vil gå en tur i byen. Det eneste sted, hvor prisen sådan lige stikker lidt af i vores øjne, det er på mad. Men vi har da så selv fundet en omgang tomatsuppe og en skiwasser til 15 schweizerfranc. Det er vist sammenligneligt med en gulersuppe og en skiwasser i Østrig. Men har rigtig mange fine og eksklusive steder, hvor du får gourmet morgen, middag og aften. Det koster selvfølgelig ekstra. Her er rent faktisk også rigtig mange ski-in-ski-out steder. Hvis du finder sådan et af de steder, så kan du køre hjem i gåseøjne og spise dig en god frokost ved dit eget køkkenbord. Eller hvis du er her for at køre off-piste, så har du en rygsæk på, så kan du tage en sandwich med det i. Det var vist nok snak for nu. Hvis du er blevet nysgerrig på Lenzerheide, så hop ind på skisport.dk, hvor jeg har skrevet en lille artikel. Vi ses hernede.